Skuespillet genlige i dens blætter. Det er ret mærkeligt dog. Tre gange på 1930 har jeg fået en skuespil. Den her gang var den så 704, den nøjagtigt lige der, hvor videoen splittet. Vinde flere free spins end når tror den der kommer i midten, hvor de kysser hinanden der. Der. Den der. Så bliver nok en det bliver to dele at spille færdig, og så er meget venner. Den er speciel, den er flot, den der. Meget kreativ. Men det er kun det der free spin spil, der er ikke sådan noget andet bonus, men noget endnu mere. Det kunne jo godt også. Men ja, den er fire fint nok, så den er der. Han siger ikke så meget nu, Dracula. Det er jo ikke hele tiden, han væser der. Det bliver to dele, ikke mere. Det er nummer 4, men det er har tre af dem har vi taget to dele. Det var lange alligevel. Det har også været sådan flot. Det er unholy. Turn fortune. Dracula. Batteri, den er rød, så vil jeg nok lige nå en mere. Optaget 25 minutter lidt, vil jeg køre de 5 minutter mere på den der. Lav sådan en del på 12, 13, 14, 15 minutter. Ramme bonusspillet igen, så har du set det to gange.
megagevinst 320 kroner. Det er ikke kroner, det er for sjov penge. Men saldoen skal nok løbe ned på 0. Det var meget sjovt at se den bonus igen der. Yes, så har været 28 minutter, vi har en del, anden del på 8. Og stopper om 10 minutter eller sådan noget lignende. Højst. Yes. Det var meget godt. Jeg siger ikke så meget. Klokken er 11. Jeg har jo speaket og snakket langt over 100 timer. Det er jo video snart nummer 250. Det gør ikke noget, men jeg synes, det var sjovt. Det har det. Jeg har set mange nye, og der er mange, jeg ikke kan se, fordi de ikke er demo. Men det har jeg sagt, jeg har lavet sådan en liste med dem, hvor der ikke er demo på, som jeg skal lige have logget mig ind, og så skal de lige have et kryds. Det kunne jeg selvfølgelig gøre i aften her, når den her tør for strøm, kan jeg lige gå den liste igennem her. Det har jeg vist. Yes. Det er min liste her. Jeg har dem, der er plus på, det er dem, der er demo på, når man er logget ind. Den har jeg skrevet op på bagsiden her. Ned til 43, men der er jo flere hundrede. Så men jeg skal lige logge ind, og så skal jeg lige gå dem igennem. Det vil sige, at jeg går simpelthen ind på dem. Når jeg er logget ind, så klikker jeg ind på dem, og så kigger jeg, om der er sådan en demo.
Hvor er den der? Yes, den er 34. Jeg skulle ikke tænke på, vi har i hvert fald en del på et kvarter. Jeg skal ikke bare stoppe, så lige finder en anden en. Det tror vi gør. Vi har set det hele. Yes, cut.